Er Rasmus Valentin Kaja og Kirsten Nepper Rasmussen dit barn er ordblind? Den besked får en del forældre hvert år, og nu skal de også have hjælp til at finde et kursus, der kan gøre dem klogere på, hvad ordblindhed egentlig er. Mange forældre er rådvilde, når de finder ud af, at deres barn er ordblind, siger formanden for Ordblindeforeningen, Mogens Schmidt, der anbefaler forældrekurser til forældre til ordblinde børn. Og faktisk bør kurserne være fast praksis, mener socialdemokraten Time Værmund fra Fyn, der i dag har fået gjort henvisning til forældreundervisning til fast standard for forældre til et ordblind barn i Odense Kommune. Han arbejder for at udbrede det til alle de fynske kommuner. I Danmark er mellem 3-7% af befolkningen ordblinde, mens op til 20% har stave- eller læsevanskeligheder. Ordblindhed eksisterer i alle kulturer og sociale klasser og er uafhængig af intelligens. Ordblindhed kan være arveligt i nogle tilfælde. Vi er blevet gode til at spotte ordblinde børn, og nu skal vi blive gode til også at hjælpe dem med at bruge de hjælpemidler, der findes. Det kræver, at alle voksne omkring barnet kan hjælpe dem at forstå dem, siger Tim Værmund. Min søn forstår ikke samme sprog som mig, da Eva Christina Mikkelsens søn Andreas blev konstateret ordblind, havde hun svært ved at sætte sig i sin søns sted. Hun er nemlig selv et udpræget ordmenneske, der kunne læse, allerede inden hun begyndte i skole. Jeg kan ikke simpelthen ikke forstå, at Andreas ikke forstår det samme sprog som jeg. Men det gør han ikke. Jeg kan ikke simpelthen ikke forstå, at Andreas ikke forstår det samme sprog som jeg. Men det gør han ikke. Så det giver ikke rigtig mening for ham. Altså, det her med bogstaverne, siger Eva Christina Mikkelsen. Jeg spurgte ham lige her til morgen, hvad det er, han ser, når han kigger på bogstaverne. Så sagde han, at han godt kan se bogstaverne, men de lyder forkert oppe i hans hoved, forklarer Eva Christina Mikkelsen. Glem ikke lærerne, der findes allerede i dag af off-kurser for forældre til ordblinde børn. Og Eva Christina Mikkelsen synes godt om ideen om, at alle forældre skal henvises til et kursus automatisk. Men det er også vigtigt at få løftet lærerne i skolen. At hjælpe et ordblindt barn kræver en treenighed mellem forældre, skole og barn, siger hun. I dag tilbydes forældrekursus flere steder i landet, og det kan kun gå for langsomt med at få det bredt ud, mener Mogens Schmidt, der er formand for Ordblindeforeningen. Jeg synes, at det er en rigtig, rigtig god idé. Der er mange forældre, der ikke ved ret meget om, hvad ordblindhed er. Og de ved ikke, hvilke muligheder der er for at bruge IT-midler, fortæller Mogens Schmidt. Det hjælper ikke bare at læse Ulla Lauritsen er ligesom Eva Christina Mikkelsen mor til en ordblind dreng, og så har hun skrevet bogen Lær dit ordblinde barn at læse. Bogen er den første af sin slags, der vejleder forældre om, hvordan de selv kan undervise deres barn med læsevanskeligheder. Hun forklarer, at det er vigtigt, at forældre bliver klar over, hvad deres barn, der er ordblind, er i stand til. Alle forældre bliver opfordret til at læse med deres barn. Det er meget godt. Men, hvis du bare læser med dit ordblinde barn, som du ville læse med et hvilket som helst andet barn, nytter det ikke noget. Det er jo derfor, de stadig er ordblinde. Hvis det nyttede, havde det virket for længe siden, slår Ulla Lauritsen fast.